og velkommen. I dag skal vi se på, hvordan man laver en dejlig kinderbasker. Mit navn er Benny Hotnokker, også kendt som Eddie i visse kredse. I dag skal vi se på et meget godt eksemplar. Vi har her i studiet i dag har vi Rasmus, som der er rigtig god til at lave kinderbaskeren. Ja, jeg skal så vise, hvordan man laver sådan en kindebasker, ikke også? Fordi man skal have sådan nogle meget slappe kinder, ikke? Sådan helt. Nu har jeg godt lige barberet mig, vel, men min Mark minus 1 virkede ikke derhjemme, vel? Så. Og min søster lige brugte den om bag, så. Men, ikke også? Og du skal have 2 slappe kinder, det er meget vigtigt at have 2 slappe, fordi gør du det kun med 1, så ser det bare totalt dumt ud. Fordi det ser åbenbart helt rigtigt ud, når man gør det med 2. Og så skal man, nu får jeg lige et pragteksemplar af det her, ikke også? Man gør sådan her. Og så skal du så prøve at se, om du kan gøre det. Javel, ja. Jeg skal prøve, selvom det bliver meget svært. Jeg ved ikke, hvordan man gør, men vi prøver. Nej, det går skam ikke. Kan de vise det igen, for at vi kan få en ordentlig rekonstruktion af, hvordan det kan gå til? Jo, ja, det kan jeg godt, altså. Ja, tak. Som skal jeg forklare helt hårdere? Ja, tak. Meget gerne, meget gerne. Ja, så tager jo den her kind her, der er slap, ikke også? Ja. Den skal være helt slap. Okay. Men så det skal den anden også, også? Den anden også, ja. Jeg blev ikke helt barberet i dag, fordi at, hvad hedder det? Ja, vel, ja. Ja, fordi at der manglede den Mark minus 1 derhjemme. Ja, så. mange kvinder har det problem. Ja. Ja. Og jamen altså, så tager jeg lige her i slow motion, og ja. Helt bare så helt det er meget svært at vise, fordi kinderne kan ikke rigtig flyve. Ja, det kan jeg godt se, ja. Det kan jeg godt se. Når man gør det i slow motion. Selvfølgelig. Vi tager en lille hurtigt. Der kunne du se, der var lidt mere bevægelse. Der var lidt mere bevægelse, ja. Det kunne jeg godt se. Det var der. Det må man sige. Ja. Og nu tager vi den bare lige sådan hurtigt. Og det er, undskyld, jeg savler sådan lidt, men ja, det gør ikke noget. Det skal vi prøve igen. Det kan vi godt. Ja, så prøv at se, om du kan igen. Okay. Det virker meget godt, men det skal være helt så dine briller de falder af, for ellers så gør man det ikke ordentligt. Så gør man det ikke ordentligt, nej. Vi prøver lige igen. Ja. Så jeg gør sådan her, ikke også? Kan du gøre det efter? Skal jeg prøve igen? Ja. Dine briller, de falder desværre. Nej, de gør det desværre ikke. De sidder sat mig godt fast. Ja. Både med skruer og lån og det hele. Fantastisk. Ja. Men jeg tænkte på, kan de vise en rigtig ekstrem udgave af denne kinderbasker? Jamen, det er jo meget svært, for nu har jeg jo ikke været verdensmester i kindebasker siden 1943. Ja, det er klart. Ja, og det er jo snart 10 år siden nu. Ja. Så, men det er fordi, der er jo visse ulemper ved den her kindebasker. Hvad kan det dog være? Jamen, som sagt, nu når du har briller, så kan det jo være, at dine briller de falder af. Ja, det er klart. Men du kan jo se, fordi dine kinder, ikke også, de slapper jo ekstremt meget af. Så hvis du nu har trænet dine kinder sådan, helt vildt godt, ja. så har de meget, meget ondt i mange timer, når de er færdige. Men i værste tilfælde har jeg hørt, det skete i verdensmesterskabet tilbage i 1933, tror jeg. 1933, ja. Hvor at, der var en, det var 2 på samme tid. Det hed en double battle dengang. En double battle, ja. Ligesom man kender det fra i dag med rap battles og sådan noget. Næsten. Ja. Men det var fordi, de gik så tæt op ad hinanden. Det var virkelig ikke til at slå. Så de klaskede hinanden i hovedet med de der kindeklaskere. Okay. Det må da have gjort ekstremt ondt. Det gjorde det også, for det fløj bare ud med tænder. Jeg ved ikke hvad. Okay. Men sikker på, at det ikke bare var gamle mennesker, der bare baskede for meget. Og der skete faldt ud. Se, det er jo de bedste af dem. Det er de bedste. Ja, de bedste. De gamle. Det er dem, der har de rigtig ekstra lange kinder. Ja, de ekstra. Så de kan fylde alle de der skråbolcher ind i kæften. Ja. Maltbolcher, ja. Maltbolcher, ja. Men jo, jeg kan da godt lige prøve at vise om det. Ja, det kunne være rigtig rart. Skal vi varme op og have masse savler. Nå for søren. Vi bliver vist nødt til at de er okay derovre. Nødt til at takke af for i dag og sige, at det var et vellykket, eller ret mislykket lille prøve, vi havde her, men Benny Hotnokker takker ud. Så bare tænde, når du kører, ikke? Jeg kører. Okay, det var første blooper. Ja.